Hej, det er Lala fra Homin & Zumbia. Vores kunder er lige så vilde med Vestbjerg, som vi er. Og vi siger tillykke til Leif, som bor her på Guldstjernevej 14 med handlen. Og så håber vi, at byen vil tage rigtig godt imod Linda, som er ny tilflytter her til Vestbjerg. Vi har akut mangel på boliger her i byen, så går du og overvejer at sælge din bolig, eller vil du gerne bare have en vurdering, så tøv ikke med at ringe til Homin & Zumbia på 98 17 30 88, så kommer vi gerne og giver dig en gratis udbyggende vurdering. Kan I have en rigtig god dag.